underviserne var enormt, de er enormt engagerede, og de er dygtige, og de ved en masse, og de kan en masse, og de vil deres studerende rigtig meget. Så kom eksamensperioden så, og der har man jo hørt mange forfærdelige ting om, hvordan det er at gå til eksamen på universitetet. Det sværeste er måske nogle gange at rejse sig efter et nederlag. En dårlig karakter, det er træls, især hvis man havde forventet noget andet. Jeg synes egentlig, at det hang meget godt sammen, det jeg havde afleveret. Men dumpet så, det fik jeg at vide der midt i sommerferien. Og det var sådan, det var helt uforståeligt. Altså først tænkte jeg, ringede sekretariatet og sagde, der må være sket en fejl her. Det er selvfølgelig svært. Men det lærer man, altså det lærer man sgu hurtigt. Jo, altså det kommer jo med det. Det er det, universitetet kan. Lige give en indsprøjtning af ydmyghed en gang imellem, og så samtidig har man mulighed for at komme dertil, hvor man også føler, at man virkelig kan noget. Jeg vil sige, at jeg lærte meget af at dumpe en eksamen, og så skulle jeg så skrive den igen. Selvom jeg troede, jeg ikke kunne, og selvom jeg følte mig lillebitte, så endte jeg med at føle mig på toppen af verden, lige i 10 minutter i hvert fald. Gik så op og var heldig, rigtig heldig at få et 12-tal, trak det rigtigt. Og derefter tænkte jeg egentlig, okay, så er det heller ikke værd at gå på universitetet.